Huhn, der Gag macht. Oh, der hat einen. Kann du hören? Der hat einen. Ha. Ja. Der Raptor. Ein Raumportal. Der Raptor. Ja, er ist unter die Ecke. Shuttle. Nice. Ja, reingehen. Ja. Oh, another. Look down! Jeg skal lige heal, jeg er ved at dø. Fuck, de her hunde, mand. Hvis der kommer andre nu, så går jeg bare. Bro, jeg skal lave alt muligt, mand. Hvad, der kommer en, der kommer en! Herfra, bagfra! Jeg ramte ham. Jeg ramte ham igen. Hvor er der mange hunde, mand? Der er personer her. Han missede. Lige der, lige på den anden side. Han er lige her. Jeg ramte ham. Han missede. Hvor jeg blander til hele. Der er en til person. Hvor er der så mange hunde, mand? Hvor er der så mange hunde? What the fuck? Bro, han skider efter os. Jeg har et liv. Oh my god! Ja, det var heromme bagved. Den zombie. Fuck. Hvad fuck skal der ske? What the fuck? Der er flere fugle. Dernede. Ja. Jeg er nødt til lige at heal og lade og fucking komme i lykken. Han er der. Lige foran mig. Men jeg blinder ham. Han er her. Han var her et eller andet sted. Men han har en rifle. Oh, nede langs vejen. Hvilken vej? Højre eller venstre? Ja, højre. Okay. Han går også lige herinde. Ja. Jeg har ikke mere healing. Jeg er out. Helt ud? Ja. Men jeg har fuld liv, men jeg har ikke mere healing. Var det en zombie eller en player, det der? Han er herovre et eller andet sted. Ja, lige der, hvor du pingede, så en zombie, hvis det var ikke var ham. Han er inde for huset. Jeg døde, men jeg ramte. Han døde også. Kan du komme op? Til fanden. Har du. Nice. Og der er andre hold på vej. Ja. Kom her, kom her. Jeg kan heal dig. Fuck, man. Og de her våben, man skal lade dem hver gang, man skyder. Ja. Jeg bliver nødt til at loot den, fordi så får jeg også healing. Fuck, vi klarede det godt. Jeg er ligeglad, om vi dør. Der ligger healing her.